Lad os starte det her webinar op, der kommer til at omhandle omkring PEPOL, og jeg vil også komme ind ganske kort på, hvad der sker i forbindelse med Nemhandel og OUBL, da der måske også kan nogen have interesse for det, da det her webinar henvender sig til Danmark. Som sagt, mit navn er Flemming Christensen, jeg er Product Manager her i TrueCommerce. Jeg har været her i godt 25 år og har været med på hele den her rejse med OUBL og Nemhandel og alt det, der sker i forbindelse med PEPOL. Agendaen, som I kan se her, kort introduktion til PEPOL, hvad det er for noget og fordele ved det. Nogle tal fra PEPOL. Vi har tidligere vist nogle tal omkring medlemmer og access point og så videre, men her fra starten af året, så har vi alle sammen, der er access point i PEPOL, så har vi skulle indrapportere, hvor mange dokumenter vi udveksler. Så det er de første tal, der nu kan ses. Der er stadigvæk lidt tvivl omkring tallene, der ikke alle accesspunkter melder ind, men det giver helt klart et billede af, som kan se, hvor mange dokumenter der udveksles. Status på PEPOL-lande, det er ikke kun Europa, nu er der også andre lande, der kommer ind på en kort status med det. En nyt format, som allerede er trådt i kraft, der afløser den format, vi kalder PEPOL BIS, den hedder Pint, og hvad der er for nogle krav til det. Og så sagt kommer jeg lige ind på Nemhandel, og i relation også til PEPOL. Hvis der er nogle spørgsmål, så har I mulighed for at skrive dem i chatten, så vil vi efterfølgende prøve at se, om vi skulle have tid til at svare dem direkte, eller også vil I modtage en mail med de spørgsmål, I eventuelt skal have. Men lad os komme i gang med PEPOL. Som sagt, kort introduktion til PEPOL. Jeg har tidligere holdt en hel del andre webinarer omkring udbredelsen af e-fakturer i verden, og der har jeg brugt det her kort. Det har ikke noget direkte relation til PEPOL, men det her er et billede, der viser, hvad for nogle lande, der er mest moden og mest bruger elektronisk fakturering. Og der er helt klart et sammenhæng mellem de lande, som også bruger PEPOL. Men altså, man kan typisk se her, at Europa er en af de lande, hvor e-fakturering er mest udbredt. Og så er der også en meget stor udbredelse af e-fakturering i Sydamerika, og det er primært på grund af, at man for mange år tilbage, cirka 10 år tilbage, fandt ud af at lave nogle systemer til at undgå momssnyd, fraud som man også kalder det. Så det er på grund af, at der er krav om, at alt fakturer skal foregå elektronisk, og der skal ske en clearing af det offentlige myndighed, før man både må sende varer, og den skal godkendes. Så det er derfor, man er så langt fremme med de her elektronisk fakturering i Sydamerika. Men der sker som sagt mere og mere, og flere lande kommer på, og det bliver mere og mere udbredt med elektronisk fakturering. Lige ganske kort, hvis der var nogen måske, der ikke forstår, hvad er PEPOL, så er PEPOL et netværk, et fælles netværk, hvor man melder sig til, hvor man bliver godkendt. Man kan altså ikke bare melde sig til, men man skal godkendt af en offentlig myndighed, så man opfylder de krav, der kan gøre, at man er en del af det her netværk. Og via en opkobling til det her netværk, så kan man så udveksle dynamisk med alle dem, som er en del af det her netværk. Og der findes så forskellige former for register, hvad for nogle man kan sende til. Det er kun sender, der skal være registreret, og også hvad for nogle dokumenttyper man så understøtter. Så når man har access til den her en del af det her netværk, så kan man via det her opslag rute de godkendte dokumenter, der findes i PEPOL-netværket. Så man kan så sige, at PEPOL er et sæt af tekniske specifikationer, både omkring det netværksmæssige, med nogle krav, hvordan man udveksler det, og så de formater. Så det er kun de formater og de profiler, som er godkendt, som man kan bruge i PEPOL til at udvikle de her dokumenter. Fordelen ved at benytte PEPOL, jamen det er jo, at der er en fælles aftale. Man skal ikke indgå en aftale med alle mulige partnere for at udveksle dokumenter her. Man har en fælles aftale, som man skal opfylde, og så kan man så begynde at udveksle dokumenter. Det er et dynamisk netværk, det vil sige, har man en opkobling, så kan man udveksle dokumenter med alle, der er ligesom godkendt til at bruge det her netværk. Vi har de samme krav, vi skal opfylde, når vi taler slag, altså oppetid på dokumenterne, responstid, alle de der ting, det er fastsat af OpenPEPOL, så det er helt klart de regler, der er gældende der, som man skal opfylde.
Der er også standard valideringsregler for dokumenterne. Det vil så sige, når man sender et dokument afsted, så skal det opfylde de regler, der gælder for valideringsregler. Så det betyder også, eftersom vi har de samme valideringsregler, jamen så har vi heller ikke nogen udfordringer med, at vi lige pludselig begynder at diskutere, jamen mit dokument er rigtigt, og dit dokument er ikke rigtigt, fordi det er helt klart defineret, hvad det er for nogle regler. En aftale, som sagt, som jeg har været inde på, den forbinder til alle sammen, og det er den her, som man laver med en offentlig myndighed, det land, man er repræsenteret, så man ligesom kan opfylde de her ting, der er i forbindelse med PEPOL. Forbindelse og formater er klart defineret. Der er et fælles adressesystem til routing. Man slår op et sted, og så finder man ud via en identer. I nogle tilfælde kan det være et momsregistreringsnummer eller et organisationsnummer, og andre bruger også det, man kalder GLN-nummer. Men der er en entydig kode for, hvad det er for nogle koder, man bruger, for at man kan rute dokumentet det rigtige sted hen. Så er der ikke nogen direkte oprettelsesgebyr til andre tjenesteydelser. Det vil så sige, der er vi omkring, jeg tror 200-300 accesspunkter, og der er ikke nogen, kan man så sige, penge imellem os. Det er free of charge, man betaler ikke for, at vi kan sende dokumenter til andre. Og så skal, som sagt, enkelte service provider eller accesspunkter, det skal være godkendt af en offentlig myndighed, og det er også dem, der så udsteder det her sådan certifikat, så man via certifikatet kan komme ind og bruge det her netværk. Så det er de fordele, der er ved at benytte PEPOL. Som sagt lidt omkring PEPOL i tal. Det her er nogle tal, som vi har kendt i et godt stykke tid, og det fortæller noget lidt om, hvor stort netværk er allerede nu. Så i øjeblikket er der over 1 millioner, altså registrerede brugere, det vil sige dem, der er registreret i adressesystemet som en del af netværket. Og det her tal, det stiger dag for dag. Der er i øjeblikket 20 lande, som er autoriseret til at bruge PEPOL, og der er 45 lande, som har medlemmer af Open PEPOL, som også man kan se på det her. Og i alt i Open PEPOL, der er vi i dag 569 medlemmer på den ene eller den anden måde. Det kan være, at man er via et accesspunkt, som der er rigtig mange af, og det kan også være via authorized i hver af de her lande, som også er medlem af Open PEPOL. Her er noget omkring væksten, der har været i PEPOL, og den er delt ind i lidt forskellige grupper, alt efter hvad for en slags medlemmer man er. Så den øverste, der hvor man er om, det er det, vi kalder members, og det er dem, som også vi i daglig tale kalder PEPOL accesspunkter. Det er dem, altså, der har mulighed for at udveksle elektroniske dokumenter via de krav, der er sat op. Og så er der andre former for PEPOL Authority, det er den offentlige myndighed, som så kan gå ind og godkende de her enkelte accesspunkter, som kan se stigning også. Men det her er tal tilbage fra 2017, hvor man kan så se her, at der var 252 til at starte med accesspunkter, og det er steget til nu, at nu er vi 596 accesspunkter, som kan udveksle dokumenter via PEPOL. Så der er rigtig mange andre, der kan se fordelen ved at benytte PEPOL accesspunkt. Her ser vi så, hvordan det er fordelt de enkelte accesspunkter, altså member, ud for hver land. Og det har været sådan nærmest de sidste 10 år, der har Norge absolut været topscorer, at det er der, hvor der har flest accesspunkter. Og det er jo primært fordi, at man i Norge omkring, det var 2015, besluttede, at når man skulle udveksle elektronisk dokument eller elektronisk faktura i Norge, så skulle man benytte PEPOL. Og det er jo klart, der er så mange forretninger, der ligesom melder sig til det, så det er derfor, Norge er den største og stadigvæk er det. Men der begynder at komme nye lande på, som er ved at være tæt på Norge. Italien og specielt også Tyskland. Og Tyskland er nok også sådan, at Tyskland efter de nye krav, der er kommet fra Tyskland, der vil vi se en gevaldig vækst i nye accesspunkter for Tyskland, når det bliver krav her i 2026, at man skal udveksle elektronisk faktura. Det er ikke nogen krav, at man skal bruge PEPOL-netværket til det, men der er helt sikkert nogen, der kan se fordelen ved at benytte det. Så der har vi en forventning. Danmark var nummer 10 i 23, men desværre er Danmark røget ud af top 10-listen, og det er jo nok primært fordi, at vi i Danmark bruger nem handel. Så det er kun det, vi kalder cross-border, at vi primært bruger PEPOL til at udveksle elektroniske fakturer. Her er så nogle af de nye tal, og som sagt,
er det nogle tal, som os som accesspunkter skal indrapportere til PayPal hver evig eneste måned. Alle accesspunkter er desværre ikke helt 100% klar endnu. Vi mangler stadigvæk nogen, så det vil så sige, at de her sådan, tal er ikke 100% rigtige, men det giver en helt klar indikation om allerede nu, hvor stort det her netværk er, og hvor mange dokumenter, der bliver udvekslet. Der er tal fra januar og fra februar, og primært den vækst måske også, der er til februar, det er, at der er kommet flere accesspunkter ind, der har meldt sig til, så derfor er tallet også steget. Men når vi har 100% af samtlige accesspunkterne, så vil det her sådan, tal nok stige med en 25% af mit gæt på, ud fra den indikation, vi har af dem, der mangler. Men faktura er som sagt absolut det dokument, der bliver udvekslet flest af. 10 millioner både sendt og modtaget i februar måned. Kreditnota 385 ordre er ved at komme op på en lille million, og så er der andre PayPal-dokumenter, som faktisk også udgør en rimelig stor mængde. Det kan være transportoplysninger, det kan også være nogle former for kvitteringer frem og tilbage. Men det er spændende at se den udvikling, vi nu ser, og så vi rigtig kan følge med, hvor stor netværket er med PayPal, så det ikke bare er nogle gæt, hvor vi har de her tal fra. Og med de her tal har man så også kunnet nedbryde det i alle mulige andre. Så igen, for at give et overblik over, hvad er det for nogle lande, som sender og modtager flest. Og igen, som vi jo næsten var klar over, fordi det er krav i Norge, så er Norge absolut det land, som sender og modtager flest dokumenter. 12 millioner, så de er næsten 10 gange større end Sverige, som ligger nede på 2,7 millioner. Danmark ligger nede på en 13. plads, og det er jo som sagt igen på grund af, at vi kører med nemhandel. Men interessant er det så at se nu, at der kommer en hel del andre lande, ud over kun Europas lande. Vi har Singapore på listen nu, vi har New Zealand, og vi har også begyndt at se Japan. Og der er helt sikkert nogle kraftige vækst, vi vil se for de lande, når de nu indfører krav om, at man skal bruge PayPal-netværket til at udveksle elektroniske fakturer. Så det giver en god indikation om, hvad for nogle lande, der bruger PayPal på nuværende tidspunkt. Som sagt er det meget få lande, specielt når vi taler her i Europa, hvor PayPal er et krav til, at man skal bruge det. Det er faktisk kun i Norge, der er det. Men der er lande på vej, som også vil se krav om det. Men netop fordi PayPal er sådan et fleksibelt netværk, og har man adgang til det, så er der rigtig, rigtig andre lande, der kan se fordelen også ved at bruge det her sådan, åbne netværk. Det her sådan, er så, hvor mange det vi kalder end-user, der er registreret og brugt og udsende elektroniske dokumenter. Det vil så sige, det er et GLN-nummer, der sender til et andet GLN-nummer. Og det man lige skal være opmærksom på, det er i den første kolonne, når vi kigger i februar her, så er det totalt end-user, og så er der nogen, der modtager og nogen, der sender. Og det er klart, der kan godt være nogen, der både sender og modtager. Så det er det unikke nummer af partner, der har sendt dokumenter i februar måned. Så for Norge er det næsten 600.000 unikke numre, der har brugt PayPal-netværket til at sende et eller andet form for et dokument via PayPal. Så i alt, hvis vi kigger på alle lande samlet ned, så er der altså 845.000, ja faktisk 846.000 unikke numre, der har brugt PayPal til at sende en eller anden form for et dokument via PayPal-netværket. Så det er ret imponerende, når man siger, at der var lidt over 1 million registrerede unikke numre brugt. Så det er et pænt procentvis af dem, der er registreret, der også bruger det både til at sende og modtage. Og igen, det her sådan er tal, som ikke er 100% opdateret, fordi som sagt, der er nogle service provider, der mangler nogle tal. Så det her sådan vil vi også se en kraftig stigning, når vi her forhåbentlig ser nogle tal fra marts og april måned, og flere af service providerne og accesspunkterne har meldt med deres tal. Så spændende tal. Hvad giver en indikation af det? Det var lidt omkring tallene og udviklingen, så jeg har en vis fornemmelse af, at PayPal er ikke bare noget, som nogen snakker om, det bliver sandelig også brugt, og det bliver brugt mere og mere. Går vi ind og kigger lidt på statusen på PayPal-landene, så er det så sådan, at mange lande i Europa bruger det, og der er også nogle lande uden for Europa, der har set, at der er en kæmpe potentiale og fordel i at bruge PayPal-netværket. Så Australien og New Zealand har valgt sig ind, og de har valgt, at de vil bruge PayPal-netværket til at udsende elektroniske fakturer, og det samme har Japan også. Så de har ligesom sagt, jamen det er måden, vi fremover vil udvikle elektroniske fakturer.
Det, der dog er sket, når man taler omkring Australien, New Zealand og Japan, det er, at der skal man ind som det enkelte accesspunkt og blive godkendt. Så myndighederne i de her 3 lande skal ligesom godkende og se, at hver accesspunkt kan opfylde de krav, der er til de her 3 lande. Så det er derfor, der er en lille stjerne der. Når vi taler generelt om Europa og de accesspunkter, der findes, og hvordan udvikler de enkelte lande, der er man altså normalt godkendt til at udvikle til alle de lande, der ligger i Europa. Der skal man altså ikke ind og have en endelig godkendelse af det enkelte land. Det er sådan set også grundprincippet i det, men der har valgt de her 3 lande lidt uden for Europa har valgt, at de vil godt gøre det lidt mere på en sikker måde. Finland ser vi tiltag, at de begynder at skal bruge PayPal-netværket nu også, og der kommer nogle formater og nogle krav til, hvad det er for nogle koder, og Belgien har besluttet, at for 2026, der vil de bruge PayPal-netværket til at udvikle elektroniske dokumenter. Og det her er det, vi taler omkring post-order. Det vil så sige, at man fysisk sender et faktura fra en fysisk afsender til en fysisk modtager via et PayPal accesspunkt. Det nye, som vi ser er ved at ske, når vi taler omkring PayPal, og som nok også mange har talt om, det er det her, som vi taler om CTC. Det er, at som jeg nævnte i Sydamerika, vil myndighederne gerne have styr på moms. Det vil så sige, at man skal ind og cleares af de enkelte myndigheder, før man kan sende fakturerne, og i nogle tilfælde også sende varerne. Og det er et tiltag, som vi jo nu også ser i Europa. Italien er startet op med, at når man skal sende en faktura til sin modtager, så kan man ikke sende den direkte til modtageren. Der skal man sende den til en offentlig portal i Italien, der registrerer fakturen, der registrerer momsbeløbet, og først derefter frigiver de så fakturen til den fysiske modtager. Og der er flere måder at gøre det på. PayPal har prøvet at være lidt aktiv og så sige, jamen vi har jo i dag et netværk, som vi har bevist, at virker inden for de sidste 10 år, uden nogen problemer. Kunne man på en eller anden måde lave det, man kalder en 5-corners model. Så benytte PayPal-netværket til at udvikle dokumenterne, og så man via accesspunkterne sørge for at få det clearet i de enkelte skattemyndigheder, de her lande. Og der er det så sådan, at Frankrig, der har talt om elektronisk fakturer i et godt stykke tid, har udskudt det nu, er nu begyndt at kigge på muligheden at bruge PayPal til at, kan man så sige, godkende PayPal accesspunkter, og så kan man bruge det her godkendte accesspunkt til at rapportere til de skattemyndigheder i Frankrig. Malaysia har besluttet, at de gerne vil bruge PayPal-netværket til at udvikle elektroniske fakturer, men det kommer så til at foregå på den måde, at leverandøren sender sin faktura til et PayPal accesspunkt. Det her PayPal accesspunkt skal så sende den til skattemyndighederne i Malaysia. Man modtager så en QR-kode tilbage med den her faktura, og med den her QR-kode, så har man så mulighed for at sende den til det modtagende accesspunkt, og så har man derigennem fået clearet det med momsbeløbet hos myndighederne, og ved at bruge PayPal accesspunkt og PayPal netværk til det også. Og det er noget af det, vi håber lidt på, i stedet for at man skal lave specielle opkoblinger og alt muligt andet, at der er flere lande, der kan se fordelen ved at bruge PayPal-netværket til de her også. Så Malaysia er det første, og så må vi se med Frankrig, hvad der kommer til at ske, hvad vej de går, når de kommer til at bruge PayPal-netværk. Italien Italien har som sagt brugt CTC-modellen på deres egen krav, og Polen, som jo desværre er udskudt, men har nu en tid, der siger omkring, jeg mener det er 2026, at de vil starte op med den her clearingsmodel. De vil heller komme til at bruge PayPal. Så det vil være en separat opkobling med deres krav, der er fra Polen. Men vi prøver jo selvfølgelig også, der kan se fordelen med PayPal, argumentere for at bruge PayPal-netværket, også for skattemyndighederne at lave registrering af momsbeløbet, så man sikrer sig for at få momsbetaling ind. Så er der også kommet et nyt format. Når det er, vi ser, at andre lande uden for Europa kommer ind og gerne vil bruge PayPal-formatet, det vi kalder PayPal BIS-formatet, jamen så har de nogle helt andre krav til det lovmæssige omkring en faktura. Så det var noget af de første ting, som man kiggede på. Så man har erstattet PayPal BIS 3.0 med et format, man kalder PINT. Og PINT det står så for PayPal International Invoice.
Den fungerer som en udvidelse af PEPOL 3-standarden, som er baseret på EU-standarden. Altså igen en EU-standard. Og det som man gjorde, eller de erfaringer man gjorde, da Australien og New Zealand kom ind, og Singapore også, det gav som sagt nogle udfordringer med de krav, der ligesom var defineret inden for EU, som man ikke mente opfyldte de krav, der var uden for EU. Og det resulterede så i, at man sammen med de her lande fik defineret et lidt bredere format, som er så det i dag, man kalder PINE-formatet, og det opfylder så de krav, der er også i andre lande, og det gør det også lidt mere fleksibelt, så man kan bruge det efterhånden med de krav, der er til PINE-formatet, til at opfylde de krav, der er for de andre lande. Så det er en god ting, det er kommet. Så det primære formål, når vi taler omkring PINE, det er at lette udvikling af fakturer via PEPOL-netværket, baseret på en global plan, uden at bruge, som man brugte tidligere i nogle lande, der lavede man nogle specielle add-on. Det var sådan, at der var nogle lande, der kom med nogle specielle krav, og så skulle man lave forskellige former for add-on til den her PEPOL BIS for at opfylde de krav, som de enkelte lande. Det har man ikke lov til at gøre mere. Nu skal man simpelthen ind og bruge de her ting, som er defineret i PINE-formatet. Så tanken om PINE, det er, at den fungerer som dynamisk for at muliggøre problemfri, kompatibel udvikling af dokumenter, uanset de krav, der er for de enkelte lande. PINE er allerede et krav i dag at bruge i PEPOL. Det var et krav for 2024. Så det er allerede skiftet om nu, som man bruger det. Fordi det er sådan ting også. Og det er klart, at når man skal udvikle med landene ude i Australien og New Zealand, de har kun krav om, at man skal bruge det her PINE-format. Så der er absolut sket nogle lidt større ændringer der, og der gør det noget større, det her PINE-format. Det var lidt omkring PEPOL og de ting, der sker omkring lande og formater og tal og nye lande, der kommer til os. Nu vil jeg lige ganske kort komme med en opdatering omkring Nemhandel og OUBL, da der måske er nogen her, der kunne have noget interesse i, hvad der sker der. For der sker hele tiden noget nyt, når vi ser omkring de ændringer, der sker i forbindelse med den nye bogføringslov, som allerede jo blev godkendt sidste år. Første step, når vi taler omkring OUBL, de væsentligste ændringer, det er, at der kommer nogle nye formater i forbindelse med fakturer, med kreditnotaer og kvitteringer. Det er sådan, at den OUBL 1.3 i dag, den vil så blive ændret til at komme til at hedde OUBL 3.0. Og det vil så sige, at den også kommer til at ligge tættere på de ting, som vi ser inden for PEPOL PINES. Så OUBL er mere designet efter principperne, som ligger i PEPOL PINE-formatet, men den er ikke 100% kompatibel. Det, der er vigtigt at sige, når vi taler omkring OUBL 3.0, det er, at den vil ikke være kompatibel med den format, vi bruger i dag, 1.2. Så det er væsentligt, at hvis man selv genererer den, så skal man være opmærksom på det, når det bliver et krav. Jeg kommer ind på datoerne lidt senere. Hvis det er, at man sender format til TrueCommerce, og vi vil konvertere til det her OUBL-format, så tager vi selvfølgelig vare på det, at vi skal nok sørge for, at vi ændrer dem fra 1.2 til 3.0, når det kommer det. Og vi ved også, at der er rigtig mange ERP-systemer, som jo out of the box understøtter OUBL, og de vil også gøre klar til, at de kan være kompatibel med 3.0, som der er output-formatet fra standard ERP-systemer. Lige en kort oversigt over nogle af de justeringer og ændringer, der kommer, og der er rigtig, rigtig mange, der vi taler OUBL 3.0. Så kommer der nogle nye profiler, der kommer noget, blandt andet i forbindelse med kvitteringer. Man skal fremover, ikke til første omgang, det er i 2025, skal man kunne kvittere, når man modtager en faktura. Og det betyder blandt andet, at den for profil, som nok 95% af alle afsender benytter i dag, det er den profil, vi kender NIS UBL, det vil sige en faktura, man bare sender afsted med den til modtageren, hvor modtageren så ikke har nogen krav om at modtage eller sende en kvittering tilbage. Og det vil sige også, at når man sender en NIS UBL, så skal man heller ikke stå i registret, fordi man er jo ren afsender, og man ikke er modtager. Men det er nogle af de ændringer, der sker. Der kommer nye profiltyper, NIS UBL udgår, så der er nogle ting der skal ændres, og der er en hel ting, der skal registreres i Nemhandel, så man kan modtage de her kvitteringer tilbage.
Så er der nogle lidt mere omkring nogle koder, nogle momsangivelser, hvordan man gør det, nogle rabatter, nogle priser, betalingsmåder, alt sammen nogle ting, som man sætter krav om nu, bliver anderledes i UBL 3.0 i forhold til 1.2, som man skal være opmærksom på. Så det er en ret stor ændring, der kommer, når vi taler UBL. Taler vi lidt omkring dokumentprofilerne, som jeg nævnte som sagt, så vil der komme en UBL BIS fakturaprofil, der svarer til den profil, som vi kender allerede i dag, UBL BIS Bill with Response. Og det vil så sige, at det er denne her sådan profil, der gør, at når man sender den afsted, så vil man tjekke for, at man også kan modtage dokumenterne, for det betyder, at når man sender den til en modtager, så skal modtageren kvittere med en respons tilbage. Altså en kvittering for, tak, jeg har modtaget dokumentet, så man er sikker på, at den er kommet frem. Så det er det, vi kalder en message level response. Og til at starte med vil det være en message level response, men den vil også komme i en udvidet version, hvor det er, at man forretningsmæssigt kan gå ind og godkende og sige, ja tak, jeg har modtaget din faktura, og jeg også accepterer den, så på et forretningsmæssigt niveau kan man også sige, ja, jeg vil også gerne betale for den næste faktura, du har fremsendt med den, hvis man har mulighed for at gøre det også. Og som sagt, NIS 5, det er den, der vil udgå, og der er så nogle ting, vi skal ind og kigge på der, hvordan vi får registreret alle afsendere i det her også, og hvordan vi får ændret med de her profiltyper også, og det er der heldigvis lidt tid til at få gjort. Nogle datoer. Der er nogle datoer, som I kan se allerede her næsten er overskrevet. Den nye bogføringslov, som jeg nævnte, den er allerede trådt i kraft. Det er sådan, den trådte i kraft, og der er så kommet efterfølgende en hel del bekendtgørelser til at understøtte op af den. Og den sætter så også krav om, hvornår det er, man indfører de her lidt mere specifikke krav. Der var blandt andet også, som nok mange af jer kender til, krav om, at ERP-systemerne skulle være godkendt. Det skulle allerede være på plads her udgangen af 23. Så Erhvervsstyrelsen har en liste med alle godkendte ERP-systemer, både som standard og specielt designet, som man kan gå ind og finde på deres hjemmeside. Og det betyder jo selvfølgelig, at når man er godkendt, så opfylder de krav, som Erhvervsstyrelsen har defineret i bogføringsloven. Så er der en ny ting med Nemhandel. Nemhandel er jo gået over til det, man kalder e-delivery. Det er også lidt mere den måde, som man udveksler på i relation til PayPal-infrastrukturen, så hvor man i gamle dage brugte det, man kalder lidt teknisk en REST gateway til at sende til Nemhandel, der er man nu gået over til at bruge den samme struktur, som man bruger i PayPal-infrastrukturen, det man kalder en kommunikation AS4, så den opfylder det også. Der er en overgangsperiode i øjeblikket, hvor vi som TrueCommerce både sender via REST, og vi sender den som e-delivery, indtil vi er sikre på, at alle sammen har omlagt til e-delivery. For vores kunder har vi selvfølgelig sørget for, at de direkte kommer over på e-delivery. Men fra den 28. maj, så er det slut. Så er der kun en måde at gøre det på, og vi kan i hvert fald se her, at vi har ikke nogen problemer med at opfylde den, og så kan vi også se alle andre, de er ligesom klar til at understøtte det. Men det er bare mere, at man er klar over, at den gamle måde med REST, den dør og udgår, så man kun kan sende via e-delivery per den 28. maj. Så det var infrastrukturen. Og så er der så omkring nogle datoer, når vi taler opdatering omkring den her sådan UBL. Der har været nogle forsinkelser fra Erhvervsstyrelsens side. Der har været nogle rettelser til det. Så først den 24. november er der en endelig frigivelse af det format, man kommer til at bruge, når vi taler UBL. Og så vil det så sige, at fra den 25. maj 2025 vil det være obligatorisk at bruge UBL med de ting, der ligger der også, altså med profiler og de ting også. Og så fra den 13. november, der er det end of life, det vil sige, der kan man ikke bruge den gamle UBL 1.2 eller 1, som man kalder den fra den 13. november. Så der er altså heldigvis lidt tid til det, men tiden går stærkt, og det er rigtig store ændringer, der kommer. Så vi har travlt med at ligesom overfylde den, og vi skal have en dialog med vores kunder, netop også med at få opdateret de her profiler. Primært dem, der er baseret på NIS-profilen, som vi skal ind og ændre. Så det er nogle datoer, som er ret vigtigt at huske, man overholder.
Men som sagt, vi holder øje med dem, og vi skal nok tage fat i vores kunder, hvis det er relation til nogle af de ting, som I sender ind til os. Det var, hvad jeg havde at sige. Så ved jeg ikke, om der er kommet nogle spørgsmål, eller også, vi er jo sådan set lige et minut over. Nej, ingen spørgsmål i dag. Det er jo fantastisk. Så har det været tydeligt og klart. Men som sagt, skulle I have nogle spørgsmål efterfølgende, så er I meget, meget velkommen og sende dem ind til os, så vil vi kigge på dem og svare. Jer, der har deltaget i det her sådan, webinar, vil også have mulighed for at få et link, som vi efterfølgende sender ud. Vi har optaget det her sådan, webinar også præsentationen. Så tag endelig fat i os, hvis I skulle have spørgsmål til det her. Sådan. Så endnu en gang, tusind tak, fordi I tog jer tid til at lytte til det her sådan, webinar. Der kommer helt sikkert flere andre spændende emner, specielt når vi taler omkring e-invoice og alt det, der kommer til at ske i forbindelse med CTC. Så tusind tak for denne gang.